Det her er så screencaster af min anden deltagelsespligtige opgave i modulet om inklusion af elever i komplicerede læringssituationer. Jeg har taget udgangspunkt i min case fra første deltagelsespligtige opgave, som drejer sig om S, som er 12 år og går i 5. klasse, eller gjorde på observationstidspunktet. S er 12 år, og han deltager ikke i undervisning med de andre. Jeg vil ikke gentage hele casen, bare ridse den kort op. Han forstyrrer undervisningen, og han er meget aggressiv. Og målet er selvfølgelig at få S tilbage i undervisningen på en måde, der er til gavn både for ham og klassen som helhed. Og det jeg observerede hos S i undervisningssituationen, det er, at han skifter meget imellem at være passiv og aggressiv. At han hører ikke efter, hvad hjælperen siger, og nogle gange hører han efter, hvad læreren siger, men ikke hver gang. At han skubber de andres ting på gulvet, hvor han kommer op og slås. Så man kan godt sige, at han har et meget dårligt forhold til de andre elever. Og så i det meste af tiden ligger han faktisk op på bordet, som går over i vindueskarmen. Og det er sådan et fællesbord, hvor der også sidder 2 andre elever. Og der ligger han så nærmest oven i deres bøger og kigger ud af vinduet med ryggen til resten af klassen. Jeg har så gået ind og brugt LP-modellen til at forsøge at finde de faktorer, der eventuelt fastholder S uden for læringssituationen. Og det jeg så kunne observere, det var jo blandt andet det med de dårlige relationer til de andre elever. At der var ikke en tilstrækkelig god relation til læreren. Han hørte efter, hvad hun sagde en gang imellem, men ikke hver gang. Og der var ikke nogen kommunikation yderligere mellem dem. Der er en meget dårlig klasseledelse. Der er tydeligvis sådan, at eleverne ved ikke rigtig, hvad de skal stille op, hvad for nogle regler der er, og hvordan man skal forholde sig til forskellige ting. Hans hjælper, som han har, var en meget ung mand, der helt sikkert ikke var faglært på nogen som helst måde, som for øvrigt ikke vidste rigtigt, hvad han skulle stille op, og som ikke rigtig gjorde ret meget andet end faktisk at være i nærheden af S, og som ikke kunne hverken hjælpe ham eller fastholde ham i en læringssituation på nogen måde. Så det var ikke så godt. Og der var tydeligvis nogle meget uklare forventninger til eleven, som det åbenbart var det ligesom blev i orden, at han lå der, og så længe han ikke forstyrrede resten af klassen. Og så har jeg jo så fået nogle oplysninger med, efter jeg snakkede med lærerne bagefter, at det er, at S har mistet sin primære forælder, som var hans mor, for kun et år siden. Og jeg fik også at vide, at der er en anstrengt situation omkring far, efter at der har været en anmeldelse til kommunen på grund af S' aggressioner og ting og sager i skolen. Der har far simpelthen, han har lukket af over for kontakt til skolen. Jeg ved også om far, at han lider af posttraumatisk stresssyndrom. Han er over 60. Han har svært ved at forholde sig til problemer og kan ikke rigtig tage, hvis tingene bliver anstrengte eller anspændte. Så det er, og der er så, han er så blevet uengageret og meget negativ over for skolen. Og så kan det også være en faktor, at S måske har i sin mestringsstrategi at han gerne vil være sej eller virke sej over for de andre. Det kan også fastholde ham i en situation, hvor han ikke får kommunikeret, men bare får reageret udadtil. Det jeg så har sat ind på, det er at finde ud af, hvordan man kan sætte et tværprofessionelt samarbejde op, der muligvis kan hjælpe S tilbage i læring. Og hvem der kan hjælpe hvor. Det første man skal tage fat i, det er nok S' far, fordi han er altså en meget vigtig person. Selvom han ikke er på skolen, så vil hans opfattelse af skolen helt afgjort smitte af på S. Og hvis forholdet mellem far og klasselæreren er så dårligt, må man eventuelt tage en af de andre lærere, som kan tage kontakt, eller eventuelt ved hjælp af en psykolog gå ind og få genetableret et samarbejde, hvor far er medaktør omkring, hvordan S skal forholde sig til sin skole og til sin indlæring, og hvilke regler der er for, hvordan man opfører sig over på skolen. Så man sammen med far og S kan lave en aftale om,
hvordan man opfører sig, og også om, hvordan man ikke opfører sig. Der skal simpelthen en kommunikation i gang. Omkring den dårlige klasseledelse, der er det helt klart læreren og lærerteamet, der må gå ind og arbejde med at få sat noget struktur op, og finde ud af, hvor vil man hen med den her klasse. Sæt nogle klokkeklare regler op, som ikke kan misforstås, og sørge for, at alle i lærerteamet sørger for, at de bliver overholdt, så det er ens over hele linjen. Omkring S' dårlige relationer til de andre elever, der er det lidt sådan, at alle kan hjælpe lidt til, fordi det er ikke kun S, som der står i casen, så er der faktisk en elev, der følger efter ham ud på gangen, da han går derud, da han bliver sendt derud, og er med til at starte det her slagsmål op. Så den dårlige relation går ikke kun en vej. Det er også nogle af eleverne, de andre elever, som er lidt aggressive, men måske lidt skjult aggressive over for læreren, og først går ud på gangen, og der kommer det til udtryk. Det læner sig lidt op af det her med, at S ikke har en tilstrækkelig god relation til læreren. Fordi at læreren vidste tydeligvis ikke, at for eksempel at det var helt normalt inden eller uden for skoletiden, at man sendte grimme sms-beskeder til hinanden og satte ting på Facebook, som var grimme og sådan noget. Det vidste hun ikke. Og det fik vi at vide af eleverne på forholdsvis kort tid efter vi var kommet der, så havde eleverne fortalt os det. Så der er i hvert fald en ikke rigtig god relation til læreren. Og der må læreren altså arbejde sig op i tempo der og forsøge at få et bedre forhold til sine elever. Så har vi altså en dreng, som har mistet sin primære forælder for kun et år siden, og der skal vi altså have en psykolog på. Vi må ind og arbejde omkring noget med sorg og krise, og måske kan psykologen også hjælpe omkring forholdet til far, som godt kan være lidt anstrengt, fordi far er jo ramt af det her posttraumatiske stresssyndrom, som kan gøre, at han også reagerer udad. Så S har ikke kun sin egen udadreagerende at tage sig til, men også sin fars, og der har vi brug for en god psykolog, der kan arbejde med det. De uklare forventninger til eleven, det ligger altså også i tråd med den dårlige klasseledelse, fordi tilsyneladende er det blevet normen, at S må gerne ligge oven på bordet, S må gerne en gang imellem gå ud og dampe af, S må en masse ting, som man ikke skulle forvente af en 5. klasses elev må. Og der må man altså ind og arbejde lidt med de der forventninger til ham, at der skal sættes nogen på, og så sammen med faren også, så burde det kunne lade sig gøre. Omkring hjælperen til S, der vil jeg sige, at en dreng, der er så svært ramt, der er det meget vigtigt, at det er en faglært og en dygtig hjælper, han har. Den unge mand, der hjalp, vidste ikke, hvordan han skulle gøre, vidste ikke, hvor han skulle sidde, og kunne i det hele taget ikke rigtig hjælpe på nogen som helst måde. Han var der bare. En god pædagog vil måske være en hjælp til at både få bygget op nogle relationer op til S, som også kan ligesom hjælpe igennem og få engageret i undervisningen. Og måske også omkring relationerne til de andre børn. Det vil være en rigtig god plan i hvert fald. En faglært pædagog eller lærer. Så er der et dårligt klassemiljø. De taler grimt til hinanden. De sender grimme beskeder til hinanden. De er ikke rigtig søde ved hinanden. Og der har vi både lærerne og resten af teamet og klassen selv, der skal ind og arbejde med, hvad er det for en klasse, vi gerne vil have. Hvordan vil vi gerne have det, når vi kommer i skole hver dag. Hvordan vil vi gerne have, at vi snakker til hinanden. Det bestemmer man jo sammen på den måde. Og det må kunne gøres bedre. Det var, hvad jeg fandt ud af omkring LP-modellen. Og hvilken konklusion jeg drog i forbindelse med den. Og det var alt for i dag. Tak skal I have.